Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I dag søndag den 2. marts 2014. Vi har med Asham at gøre. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlilhu falan tajid lahu waliyan murshida. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin. نبينا ومهنا حبيبنا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام وخير الحديث حديث رسوله الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. يقول عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي فعضوا عليها بالنواجذ. وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وكرمه وجوده وهو على كل شيء قدير. Kære brødre og søstre i islam, det der sker rundt omkring i verden, og specielt i Sham, er virkelig sørgeligt. Og nogle af os tænker, hvordan kan vi havne så langt væk? Og hvad er det, der sker? Desværre, vi vægter tingene i henhold til vores følelser. Og jeg ved udmærke, at en muslim, han skal holde sig til haq, lige meget hvor haq bevæger sig hen. Og meningen med den dars, ikke fordi jeg skal ophøje en gruppe, eller nedgøre en anden gruppe. Hensigten er ikke, at jeg skal støtte den ene, og tage afstand fra den anden. Så der er ikke nogen, der misforstår det her. Allah subhanahu wa ta'ala, han er mit vidne. Hensigten er, at vi skal holde sammen. Og vi skal ligesom repetere i fællesskab, hvad er det Allah subhanahu wa ta'ala siger til os, og hvad er det hans profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Men inden jeg starter på at tale om fitna, så vil jeg gerne give en lille introduktion. Og jeg er faktisk på det her plan, om de kræver, at den dars bliver holdt ligesom en et par gange, ligesom den her gang og næste gang, så tager det den tid, den tager. Der er ikke noget, der skal holde os tilbage, at vi kan studere noget i fællesskab i de, der er kommet af vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jeg vil gerne fortælle, hvad er al-jihad, og hvad menes med al-jihad, og hvad betyder ordet al-jihad, og hvordan forstår vi ordet al-jihad i henhold til sharia. Inden vi begynder at snakke om fitna, der er desværre mange mennesker, der ikke forstår, hvad al-jihad, og hvad de indbærer disse ord. Og hvis vi kigger på, hvad al-jihad, hvor definitionen er det, som vores ulema har sat på basis af, hvad de har forstået af profeten Muhammad s.a.w., huwa badlu taqati wal-wus' fi qital al-kuffar, at bestræbe sig for at bekrige de vantro, ابتغاء وجه الله فالله سبحانه لإعلاء كلمة الله عز وجل فأتأبغض هل الله سؤوه التنسك الفات انستاست إدفاع الجهاد سنسك الفاء تنسك الفاء أت الله سؤوه سك الفات انستاست وديش كي هوشك. ومحمد صلى الله عليه وسلم سي الحديث الصحيح البخاري ومسلم عن أبي موسى رضي الله عنه وأرضاه قال جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال الرجل يقاتل للمغنم. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه هن سايت دكم إن منت محمد صلى الله عليه وسلم وهن ساي إن من هن كوي كري فوات فوق ريس بيدر والرجل يقاتل للذكر og en mand han går i krig, så han bliver pånævnt for at være modig. والرجل يقاتل ليرى مكانه og en mand han går i krig for at vise sin status. فمن في سبيل الله
Hvem af disse befolkning er, at den person, han gør det for Allahs skyld? قال han sagde sallallahu alaihi wasallam man qatala li takuna kalimat Allah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Ham der går i krig for at Allahs ord skal være det største. Og så spørger jeg her mig selv, og jeg svarer på det. Hvornår er det sådan, at Allahs ord er den største? Det er, når man begår i krig for at bekæmpe et hvert mushrik og et hvert kafir, for at etablere Allahs lov, subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala har lagt til jihad for Allahs skyld, subhanahu wa ta'ala, for at sprede Allahs din, subhanahu wa ta'ala. For at få befolkningen til at komme ud fra mørket til lyset. Og for at sprede den her din, som er Allahs din, Azza wa Jal. For at opretholde retfærdigheden og rettigheder til mennesker. Fordi Allahs lov skal være muhaymin. Muhaymin betyder, at den skal overkomme alle, og alle skal underkaste sig Allahs lov. For at forhindre undertrykkelse. For at forhindre, at der sker korruptioner. For at beskytte en muslim og ikke en muslim, når de har pagt med os. Og for at vise kuffar, lige meget hvor meget de bekæmper, at muslimerne er bil mirsad, at de står imod dem. Allah subhanahu wa ta'ala har gjort jihad for at lave en kaldelse til Allah, for at se hvem der adlyder ham og hvem der ikke gør. For at proteste ham, der er troværdig, og ham, der er løgner. For at skille mellem en mu'min og en hygler. Fordi at ham, der går i krig, måske hans synder er så store, at al-jihad vil være slettende for ham. Og at jihad, det betyder ikke, at vi som en muslim, at vi skal tvinge folk til, at de skal acceptere islam. Med at Allahs lov, de skal de underkaste sig, om de kan lide det eller ej. Og selve jihad er den port til Jannah, som et hvert mujahid vil opnå. Og når en mujahid han vil opnå en af de døre, som er khair, så vil han opnå det, når han havner igennem den her dør. Hvor al-jihad er med til at få mændene til at være mænd. Og det betyder, at der vil ikke forekomme sladder og bagtaleri, fordi folket har travlt. Og det har Muhammad sallallahu alaihi wasallam gjort jævnligt, da der skete den her sag med hans kone, hvor folkningen begyndte at snakke om Aisha radiyallahu anha wa ardaha, hvor han fik folk til at begynde at bevæge sig. Og selve bevægelsen gør befolkningen træt, og hermed kan man se, så har de noget andet, de skal tænke på. Hensigten med jihad er for at fjerne kufr og shirk. Og få befolkningen til at vende tilbage til haq, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt den på. Og det er etablering af Allahs din, subhanahu wa ta'ala. Hvilken hukum har al-jihad? Al-jihad, den er fardu kifaya. Når der er nogen, der står for det, så bortfalder den fra de øvrige. Og der er mange af jer, der siger, hvorfor går det ikke i detaljer? Hensigten er, at jeg giver en hurtig introduktion, før jeg kaster med det andet. Fordi hvis jeg kaster med de andre, og du har ikke forstået den her, så er du på den, og jeg er også på den. Fordi jeg står til ret hos Allah, jo med al-qiyamah, at jeg ikke har forklaret det her. Når der er en gruppe, der udfører noget for at beskytte muslimerne, og de fleste af de krig, vi har nu her om dagen, er derfor usra'il, at hvad vi står i den beskyttelse, at vi forsvarer muslimerne. Og det er ikke jihad al-talab. Og det er den jihad, som er beskyttelsesjihad, hvor muslimerne beskytter muslimerne, og intet andet. Hvad er det, man skal gøre som en muslim? Hvis man er kommet til, hvor der er krigszone, så skal man være der til sted. Og når en muslimin blev indkaldt, så skal man være der, hvis man har en khalifa. Og nu om dagen, vi har ikke en khalifa. Og vi har ikke en bay'a til nogen, som er gældende. Og alle de bay'a, som I ser rundt omkring, er ikke et anerkendt bay'a, andet en almindelig bay'a, som man giver til en amir, eller til en, man arbejder for, og så ledes. Og hvis kuffar er begynder at omringe nogle af muslimiske lande, så har man ret, eller så skal man forsvare den, og så bliver det et tertib. Og tertib, det betyder, at de kommer i den rækkefølge.
Dem der er nærmest, de skal stå til ret, og så kommer de efterfølgende og efterfølgende og efterfølgende. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Tawbah, vers nummer 41, Infiru khifafan wa thiqala, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Infiru, I skal rette henvendelse, I skal gå, I skal udbrede jer, I skal komme ud. Khifafan wa thiqala, lette og tunge. وَجَاهِدُوا og gå i krig بِأَمْوَالِكُمْ med jeres penge وَأَنْفُسِكُمْ og her har vi økonomi, den kommer før så at man udsætter sig selv. Økonomi har en stor betydning for at selve jihad den står ret, og den står virkelig ret til at forsvare. وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Og det er, at I gør det for Allahs skyld, subhanahu wa ta'ala. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ. Det er bedst for jer. إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Hvis I ved det. Og så jihad for Allahs skyld, subhanahu wa ta'ala. Nogle gange er den wajib med sig selv. Det betyder, at man gør det med kroppen. Og wajib med penge, og wajib med begge to. Og det er afhængig, hvilken del af det vi havner i. Og der er ikke tid til, at jeg skal gå i detaljer. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Baqarah, vers nummer 193, وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونُ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. قَاتِلُوا وَقَاتِلُوهُمْ, بِكْرِي دِمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً. Der er ikke opstår en fitna. وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنْ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Når de stopper, så skal I stoppe. Og ingen udwan, man må ikke overkomme med et handling, som er udwan, at udføre noget, som er ikke ret til, hverken til dig eller til dem. فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Og dem, som underkaster en udwan, et udførsel af handling, som de ikke har ret til, så siger Allah, at det her, det er volum, undertrykkelse. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siger al-hadith sahih Abu Dawud wa al-Nisa'i, som han siger, عن Anas radiyallahu anhu, عن النبي sallallahu alaihi wa sallam, قال, جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. Bekrig de vantro eller mushrikin, partner, dem der stiller partner ved siden af Allah. بأموالكم med jeres penge, وأنفسكم med jeres selv, وألسنتكم med jeres tung. Og det er vigtigt, at et hvert person i den her nation benytter sig af den form for krig, som han kan. Nogen kan gøre det med kroppen, og nogen kan gøre det med penge, og nogen kan gøre det med tung. Og vi er det bedste opnåelse, hvis man kan gøre det med de tre ting. Og et hvert muslim, han står ret over for Allah ved yawm al-qiyama. Hvad er det, han har gjort, og hvorfor han har gjort det, og hvordan kan han gøre det? Og hvilken fadl, hvilken opnåelsesdel en mujahid har, eller dem, som drager til jihad, eller dem, som hjælper, og dem, som kalder, og dem, der opfordrer. Allah siger i surat al-Tawbah, vers nummer 20-22, Al-lazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Al-lazina amanu, til dem, som er troende, wa hajaru, og rejste, wa jahadu, og bekrig, for Allahs skyld, subhanahu wa ta'ala, bi amwalihim, med jeres penge, wa anfusihim, med deres selv, a'azamu darajatan inda Allah, deres opnåelse er den største del af belønning. Hos hvem? Hos Allah den almægtige. Wa ulaika humul faizun, det er dem der opnår succes. Yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, Allah subhanahu wa ta'ala giver dem af den nyhed, som han vil omfavne dem med hans rahmah, barmhjertighed. Wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, hvad de vil opnå i hans jannah, og de han siger jannat, den kommer i flertal, og det er derfor deres besiddelse vil være i de her steder, hvor de er nogle haver omringet med lukket del af træer, og deres dele er flertal af haver. Lahum fiha na'imun muqim. Deres tilstand, deres værmod, deres besiddelse, den vil være na'imun muqim. I de bedste, som et menneske kunne fornemme, at de har det. Khalidina fiha abada. Inna allaha indahu ajrun azim. Khalidina fiha abada. De er der for evigt. Inna allaha
Inna Allah indahu ajrun azim. Når Allah belønner, han belønner i sin bedste vis. Abu Hurairah alayhi rahmatullah, han er beretter en hadith, som er i Bukhari og Muslim, hvor han siger, mathalul mujahidi fi sabilillah, sammenligning af mujahid for Allahs skyld subhanahu wa ta'ala, som Abu Hurairah har hørt af Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sige, wallahi a'lamu biman yujahid fi sabilih, kamathalil sa'im al-qa'im, wa tawakkal Allahu lil mujahidi fi sabilih, bi an yatawaffahu an yudkhilahu al-jannah, aw yarji'ahu saliman ma' ajrin aw ghanima. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, han siger, wallahu a'lamu biman yujahid fi sabilih. Allah han ved bedst, hvem er det, der går i krig for Allahs skyld subhanahu wa ta'ala. Kamathal al-sa'im, det er ligesom man faster, al-qa'im, man beder om natten. Wa tawakkal Allahu lil mujahid fi sabilih. Allah subhanahu wa ta'ala, han sørger for at beskytte en mujahid for Allahs skyld subhanahu. Bi an yatawaffah. بأن يتوفاه أن يدخله الجنة نهن تعه سسكهن فيهم إنت الجنة أو يرجعه سالما مع أجر أو غنيمة هل لهم كم تباي إنت مبلنين إلا مكريسبول وهي مد كما نسي أتا مسا حديث تفتيل عم ديها ودي إيك هنسكتن يسكا قوي ديتاليا for at benytte af tiden, men det er bare ligesom for at give introduktion af det her. Hvem er al-jihad wajib for? Jihad er wajib for en muslim, en der har islam, og en der har al-aql, og en som har al-bulugh, og en som er en dreng, og en som har ikke noget skadelig del i hans krop, ligesom sygdom, eller blind, eller halter, eller noget lignende. Og det er derfor, at det er vigtigt for os, at en mujahid, han er fri fra alle mulige sygdom. Og selve jihad, der er delt op i fire kategorier. Nummer 1, jihadul nafs, hvor man bekriger sin indre, og man tvinger sin indre til, at den skal lære, og den skal handle, og den skal kalde, og den skal danne sabr. Og jihad nummer 2, og den der jihad, den er wajib, og ham der ikke opnår det, kan ikke opnå islam. Og jihad nummer 2, jihadul shaitan, og det er at bekrige shaitan med den shubuhat, og den shahawat. Shubuhat, nogle tvivlsomheder, som han kaster i en. Og shahawat, de formidlige af tingene, som en shaitan kan trække i. Og jihad nummer 3, jihad og ashabet vulmi wal bid'a wal munkarat. At bekrig undertrykker, og at bekrig dem, som kalder til bid'a, og dem, som kalder til forlystelser. Og det her, det kan man gøre med hånd, hvis man kan. Og hvis man ikke kan, så er det med tung. Og hvis man ikke kan, så kan man gøre det med hjertet. Og man må ikke bruge svær eller noget lignende for at bekrige det her, med mindre man har noget, som har noget med islamiske kaldelse. Og det betyder, at vi har en amir, at vi har en amir, som er med til at bekrige de her mennesker. Og det er derfor, at det er vigtigt for os som muslimer, at vi skal lære det her træ. Og det er noget, man burde gøre. Og så kommer vi til den sidste, nummer 4. Jihadul kuffari wal munafiqin. Og jihadul kuffari wal munafiqin, den kan komme med hjertet. Og det er et must. Og den kan komme med tung. Det er dem, der kan magte og kan. Og den kan komme med penge, og den kan komme med nafs. Det vil sige med sit eget sjæl. Det vil sige, at man drager selv ind i jihad. Og hermed kan man sige, at vi har forskellige former for jihad. Og det skal en muslim ligesom kunne og lære. Og det er derfor, at det er vigtigt for os alle sammen, at vi er med til ligesom at give det her videre til det andet. Og selve jihad, den har fire forskellige måder. Jihad dud al-kuffari wal-mushrikin. At vi har en jihad imod hvem? Al-kuffar wal-mushrikin. Og den her form for jihad, det er, hvor vi bekriger al-kuffar wal-mushrikin. Og det her, det kan vi gøre alle steder. Og desværre, det er faktisk godt, at vi har det faktisk lige nu mod Bashar al-Assad og de andre. Nummer 2. Jihad dud al-murtaddin an al-islam. Og jihad dud al-murtaddin, det vil sige at bekrige dem, som er murtad. Og en murtad, som har forladt al-islam, han skal bekriges. Og bekriges, det er noget ord, som man kan se, hvordan kan man bekrige en murtad, når man kan magte, og man har styrke, og man ikke sætter sig selv i noget, som vil give en skade for sig selv. Og nummer 3, jihad dud al-bughah.
at bekrige dem, som ligesom går imod muslimerne, eller at gå imod muslimernes ledere, som har fået bay'a af muslimin. Ikke har fået bay'a af en gruppe, men bay'a af muslimin. Og nummer 4, jihad dubdu qutta'at tariq, at bekrige dem, som ligesom ødelægger og danner ødelæggelse for muslimin. Og det er dem, man kalder nogle kriminelle, som vil danne en skade. Og der skal man ligesom bekrige den. Og det her, det er sådan en hurtig opremsning, som vi ligesom skal ind på, inden vi begynder at gå i detaljer med hensyn til de øvrige. Der er forskellige ayat og hadith. Og hensigten er, jeg vil snakke om fitna, og så skal jeg snakke om al-khilafa, og så skal jeg snakke om al-hudud. Og tilgiver mig alle sammen, hvis I har fået det, man kalder en måde, at I ikke kan skrive eller et eller andet, fordi jeg vil ikke have, at de skal være forstyrrende, men der er to, der observerer, hvis der sker nogle fejl, ellers må I bare skrive til admin ind i rummet, så skal han rette det. Og Ustream er op at køre nu, alhamdulillah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den profet, som Allah subhanahu wa ta'ala har sendt til jorden for at få mennesker til at lære nogle af tingene. Allah siger i surat al-An'am, vers nummer 50, hvor Muhammad siger, وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ, jeg kender ikke til det usete, han kender ikke til ghaib. Og Allah subhanahu wa ta'ala fortæller ham, hvad er al-ghaib? Og det er derfor hadith, som er kommet til Muhammad s.a.w. både i Bukhari og Muslim. An Zainab bint Jahsh. Zainab bint Jahsh har begravet, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gik ind til hende. Fazi'a, han var bang. Yaqul, han sagde, La ilaha illa Allah, ophøj vær Allah subhanahu wa ta'ala. Wailun lil Arab, wailun lil Arab, en straf er på vej, og araber, min sharrin qad iqtarab, med en ordentlig shar, med en ordentlig dårlig nyhed, der kommer araberne. Og araber her, fordi araberne, de var de største del. Futihal yawmu min radmi ya'juj wa ma'juj. Nu er der åben af den lukkede port mellem os og ya'juj wa ma'juj. Mithla hada, ligesom han viste ligesom en ring, og han lukkede mellem hans pegefinger og hans den der tommefinger, og lad danne sig en ring. وحلق بإصبعيه الإبهام والتي تليها, og han er lukket mellem hans pegefinger og hans tommetot. قالت زينب بنت جحش, så sagde Zainab bint Jahsh til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فقلت يا رسول الله, hun sagde, oh profeten Allah, أنهلك وفينا الصالحون, kommer vi til at blive ødelagt og tortureret og blive fjernet fra jordkloden, og blandt os er der nogen, der er gode? قال نعم إذا كثر الخبث, når der er et flertal af khabath, noget dårligt, noget som er modbydeligt, noget som er ekstrem, hvor der er khabath, hvor der er ødelæggelse, hvor der folk bliver ligesom flygtet fra deres egen hjemland. Kig rundt omkring i verden. Palæstinenserne rejser rundt, det har de gjort i snart 65 år. Syriske befolkning farer rundt, de irakiske befolkning farer rundt. Menneskene rundt omkring, de farer rundt, og folk nu om dag. Stedet for de samles under et kaldelse at bekrige Bashar, så begynder de at bekrige hinanden. Må Allah beskytte os. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der kom en ung gut til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فسلم على رسول الله وجاء فتى من الأنصار فسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال أي المؤمنين أفضل, han sagde, oh profeten Allah, hvem er de første troende, er de bedste? قال أحسنهم خلقا, ham som har den bedste manier. الله أكبر, محمد يا رسول الله, كنت أحسن خلقا, مت وأنت خلوقا وعشت وأنت خلوقا. محمد صلى الله عليه وسلم, han levede, hvor han havde den bedste manier, og han døde, hvor han havde den bedste manier. قال فأي المؤمنين أكيس,
Hvem er de mu'minin, de fasttroende, som er klog, som har en hjerne? قال أكثرهم للموت ذكرى. Det er ham, som påminner døden jævnligt. وأحسنهم استعدادا له. Og ham, der gør sig klar til at dø et hvert sekund. ثم سكت الفتى فأقبل علينا النبي. Så holdt den unge gut med at tale. Og så kom Muhammad sallallahu alaihi wasallam og talte til befolkningen. Og han sagde: Ya ma'shar al-muhajirin, O al-muhajirin, dem som rejst fra Mekka, khamsun idha btulitum bihin, fem tingene hvis I bliver ramt af den. Wa a'udhu billahi an tudrikuhun, og jeg frygter at I bliver ramt af det. Lima tadhharu al-fahisha fi qawmi Lut, hvorfor selve al-fahisha, at en mand er som en mand, opstår hos Luts befolkning. Hatta yu'linu biha illa fasha fihum at-ta'un, fordi de begynder at gøre det offentligt, og hermed de blev ramt af det. Fasha fihum at-ta'un, at pesten er blevet ramt hos dem. Wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim, og de begynder at få masser af sygdom, som de aldrig nogensinde har set før. Og se omkring os, den her nation, hvor mange sygdomme vi begynder at få. Se hos os, hvilken sygdom den her nation er begyndt at få, fordi vi har gået væk fra Allahs bog, og vi har gået væk fra Muhammeds udtalelser og fortællinger. Vi begynder at drage konklusioner i alt hvad vi siger og handler, og det er derfor at vi begynder at komme med alle mulige ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har bedt os om, at vi skal holde os væk. Og hermed kan man sige, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam advarer muslimerne med hensyn til, at de skal udføre det her ting. Og vi kommer med en anden hadith, som er hos Tirmidhi og Abu Dawud. An Abi Umayyata al-Shu'bani qal, ataytu Aba Tha'lab al-Khushani faqultu lahu, kayfa tasna'u bihadihi al-aya? Abu Umayyata al-Shu'bani radiyallahu anhu ankama til Aba Tha'aba Aba Tha'laba, og sagde til ham: Hvad vil du gøre med den her vers? Qala: Ayatu aya, hvilken vers? Qultu qawluhu ta'ala, jeg siger med hensyn til hvad Allah siger i Al-Quran: Ya ayyuhalladhina amanu, alaykum anfusakum, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ya ayyuhalladhina amanu, o de fasttroende, alaykum anfusakum, I skal tage jer af jer selv. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ingen kan danne skade på jer, hvis de bliver misvejledet efter at Allah har retledet dem. Qal: Ama wallahu laqad sa'altu anha khabira, jeg sværger ved Allah din almægtige, at jeg har spurgt en som har erfaring med det her. Sa'altu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jeg har spurgt om den her vers, den bedste af den her jordkloden, som gik på den, og det er Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som han sagde: Bal i'tamiru bil ma'ruf, I skal kalde til det gode, wa tanahaw 'anil munkar, og hold jer væk fra det forbudte, hatta idha ra'ayta shuhhan muta'a madiyatan muqita wa hawan muttaba'an, hvis du begynder at se noget som er shuhhan muta'a, noget lignende, hvor man kan se hvor folk de begynder at kalde til dunya og alle de ting som er i dunya, og folk begynder at følge deres egen lyst og begær, og at begynder at følge det de har indvendig, wa dunya mu'athira, og forlystelse fra den her liv, wa i'jabun dhi ra'yin bi ra'yih, og ham som har sin egne indre tanker, han er glad fordi han siger det, stedet for at kaste tilbage til Quran og Sunna. Fa'alayka bi khassati nafsik, så skal du holde dig for dig selv. Wada'i al-awam, hold dig fra de analfabira. Fa'inna min waraihim ayyam al-sabr, fihinna mithlu al-qabdi ala al-jamr. Bag de her mennesker, så skal man danne tålmodighed. Fihinna mithlu al-qabdi ala al-jamr. Og de tidspunkter, og ligesom at holde på en glødende kul, er bedre end at være sammen med de her mennesker. لِلْعَامِلِ فِيهِنَّ مِثْلُ أَجْرِ خَمْسِينَ رَجُلًا, og ham der handler i de her perioder, han vil opnå ligesom 50 mænd. يَعْمَلُونَ مِثْلَ عَمَلِكُمْ, de vil udføre bedre end jeres sahaba. قِيلَ يَا رَسُولَ اللَّهِ أَجْرُ خَمْسِينَ مِنَّا أَوْ مِنْهُمْ,
deres belønning er ligesom vores eller deres, så siger han, bal ajru khamsina minkum. Vi siger ikke, at sahaba, at vi skulle være bedre end sahaba, men at holde sig væk fra fitna, og lukke sin mund, og lade være med at sprede, og holde sig til sagen, det er noget, som er opnåeligt. Hver eneste gang, der opstår noget, hvor man er langt væk fra tingene, så skal man passe på, og kende til kernen. Og kernen er al-fitna, som shaitan har forblandet blandt befolkningen. Desværre, der er masser af mennesker, der hader muslimer. Og der er også nogen, der hader ahl al-jihad. Og der er også nogen af de demokrater, der bliver glade for, at der sker splittelse blandt ahl al-jihad. Derfor er det vigtigt, at man holder sig til sagen. Holder sig til sagen, som hedder, at man kun koncentrerer sig om det, som har nogle klarheder i tingene. Og det er det, som Muhammad s.a.v. siger, at et hvert handel, et hvert ibadah, du laver, når der er fitan, når der er nogle prøvelser, når der er alt muligt, så vil du opnå 50 af belønninger, 50 af belønninger, som sahaba handler i henhold til. Og hvem har ikke behov for? Og hvem har ikke behov for? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger, kayfa antum fi qawmin marajat, hvordan er I af befolkning, som er marajat, ay fasadat, blevet ødelagt. Marajat uhuduhum wa amanatuhum wa saru huthala. Hvordan vil I være blandt befolkning, som er blevet ødelagt og har ødelagt deres tiltro og har ødelagt at levere varerne til befolkningen, og de begynder at blive de værste af befolkningen. Allahu Akbar. En muslim, han begynder at miste sin tiltro. En muslim, han lover noget, han aldrig overholder. En muslim, han begynder at være korrupt, ødelagt. Hvordan det? Og en mujahid, hvordan kan en mujahid dræbe en anden mujahid? Hvordan kan en, der drager i krig, han begynder at dræbe sin bror? Hvordan? Hvordan kan en muslim stå op og begynde at danne skade på en anden muslim, som siger, la ilaha illallah? Der kom Hudhayfa til Muhammad s.a.v. og så siger, la qataltahu ba'dan, qala la ilaha illallah. Hvordan kunne du dræbe ham, efter han sagde, la ilaha illallah? Hvordan? Hvordan kan en muslim dræbe en mand, som siger, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah? Han har skæg, og han går i amama, og han har rejst for Allahs skyld. Han har shubha. Naam, han kan have shubha. Vi snakker om en kafir, der siger, la ilaha illallah, du har ikke ret til at dræbe ham. Og Muhammad sagde til ham, hvordan du kunne dræbe ham, efter han siger, la ilaha illallah. Hvordan skulle du sige det til Allah, når la ilaha illallah kommer foran dig hos Allah yawm al-qiyamah? Så siger han, jeg håbede på, jeg var ikke født den der dag. Allahu Akbar. Hvordan kunne en muslim dræbe en anden muslim? Og så siger til ham, wallahi, jeg dræber dig, fordi du har fitan. Jeg dræber dig, fordi du er en kafir. Jeg dræber dig, fordi jeg er i tvivl. Hvad er det for noget? Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, kayfa antum fi qawmin marajat uhuduhum. Allahu Akbar. Ingen ahd. De siger til dig i dag, vi skal samarbejde, i morgen de angriber dig. Wa amanatuhum, deres tiltro til tingene. Her behold de her ting, tag dig af det, men husk at returnere det. Kommer tilbage, vi skal have det tilbage. Nej, i kuffar, de er vores. A'udhu billah. Så siger Muhammad, wa saru huthala, de blev de værste. De blev de værste. Og Muhammad s.a.v. وشبك بين أصابعه, og han begynder at flette sin finger sammen. قالوا كيف نصنع يا رسول الله, hvad skal vi gøre der? قال اصبروا واصبروا وخالق الناس بخلق حسن وخالفوهم في أعمالهم. اصبروا, det er en tålmodighed. واصبروا, har endnu mere tålmodighed. وخالق الناس بخلق حسن, I skal opføre jer i de bedste vis. En muslim, han skal ikke lade sig blive nar og snydt af diverse ting, men han holder sig fast i det, han gør. وخالفوهم في أعمالهم, وخالفوهم في أعمالهم,
Efterlad dem i deres egen arbejde. Vær med dem og hjælp dem i de, som du kan. Og det er vigtigt. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siger, hadith sahih i Musnad al-Imam Ahmad, som er berettet af Abu Huraira, hvor han siger, badiru bil a'mali fitanen, ka qita'i layl al-mudlim. Badiru bil a'mal, skynd jer med at handle. Fitanen, ka qita'i layl al-mudlim. At de fitne, som kan opstå, ligesom mørket, har lagt sig. Yusbihu rajulu mu'mina. En mand, han står op, han er trofast. Wayumsi kafiran, wayumsi mu'mina. Og han sover kafir, og han der sover, når han er muslim eller mu'min. Wayusbihu kafir, og han står op som en kafir. Yabi'u dunya, han sælger sin dunya, bi'aradim min ad dunya qalil. Han sælger sin dunya for forlystelse. Hvordan skal vi forstå det? Vi skal forstå det, at dit menneske bliver sat på en prøve. Og dunya, når den trækker i dig, så kan du sælge. Så kan du sælge dunya. Og hvordan kan man sælge dunya? Man sælger dunya, når man har nogle ting i sig selv, som er forlystelser. Og disse forlystelser, de kan opstå hos alle mennesker, når man har ingen frygt hos Allah har. Når man ikke danner sig nogen former for frygt hos Allah. Og derfor, at en mand, han kan sove muslim, og han kan stå op kafir, og han kan stå op muslim, og så sover, så lader han lægge sig, han lægger sig som en kafir. Allah beskyld os. Og Muhammad s.a.v. siger al-hadith sahih Bukhari, som er begrædet af Sa'id al-Khudri, يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع به شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن. Det vil være opnåeligt for en muslim, at hans bedste penge er de penge, han får af sin egne gider, af sin egne lam. Allahu Akbar. Som en hørte, som render rundt op ad bjergene. يتبع بها شعف الجبال. Han er væk fra mennesker. ومواقع القطر. Det vil sige, der hvor der kommer vand eller noget lignende. يفر بدينه. Han stikker af med sin religion. Han stikker af med sin tro. من الفتن. Han stikker af fra fitan. Wallahi, det er sørgeligt at se, hvor vi har havnet hen med fitan. Det er sørgeligt at se, hvor vi mennesker nu om dag er begyndt at sælge Allahs din billigt. På grund af hvad? Asabiyah. Forlystelser. På grund af, at jeg kan lide ham og ham. Wallahi, vores tiltro er til Allah og hans profet. Og ikke andre. Og det er derfor, at vi allierer os med nogen, så er det i henhold til Qur'an. Men wafaq al-Qur'an at tabe'na. Ham, der følger Qur'an og sunnah, dem følger vi. Og dem, som afviger fra Qur'an og sunnah, lige med hvem det er, den følger vi slet ikke. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siger al-hadith sahih muslim, som er begrædet af Ma'qal ibn Yasar, al-ibadatu fil harj, العبادة في الهرج كهجرة إلي. At lave tilbedelse, hvor der er dræb, hvor der er drab, ligesom at lave hijra til Muhammad s.a.w. Allahu Akbar. At lave ibadah, når der er harj, hvor folk bliver slagtet. Fortæl mig for Allahs skyld, hvorfor skulle Abu Khalid, må Allah acceptere ham som en shahid, blive dræbt? Hvorfor skulle Abu Khalid blive dræbt af en muslim? Ikke af en murtad eller en nusayr eller en kafir. Hvorfor? Al-ibadatu fil harj. At lave tilbedelse eller at dræb. Så er det ligesom at lave hijra til Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hvad er al-ibada? Hvad det betyder at lave ibada? At lave tilbedelse til Allah. At spørge Allah subhanahu wa ta'ala at faske folk på haq. Og lad dem vende til haq. At faste at læse Qur'an. At lære folket sandheden om din. Det er det, du skal. Og det er vigtigt, at du gør det. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Som Hudhayfa radiyallahu anhu wa arda sagde. قال كنا عند عمر فقال أيكم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن. حذيفة سبوت محمد صلى الله عليه وسلم يونلت أمتنا وهن سيتل
da de sad hos Umar, hvem af jer har hørt Muhammad s.a.v. pånævne fitan, prøvelser? فقال قوم نحن سمعنا, så sagde en gruppe, vi har hørt det. فقال لعلكم تعنون فتنة الرجل في أهله وجاره, måske mener du med hensyn til prøvelse, som en mand kan have hos sin kone eller hos sin nabo. قالوا أجل, det er det vi mener. قال تلك تكفرها الصلاة والصيام, det er der, de kan rense det med hensyn til at udføre salat og at feste, والصدقة at betale almisser. ولكن أيكم سمع النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن التي تموج موج البحر, hvem af jer har hørt Muhammad sallallahu alaihi wasallam pånævne disse prøvelser, som bevæger sig ligesom bølgerne af havet? Qala Hudhayfa, nu taler Hudhayfa, Allahu Akbar. فأسكت القوم, så holdt menneskene deres mund. فقلت أنا, han svarer, det har jeg. أنت لله أبوك, du står for retten til at fortælle. Qala Hudhayfa, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, jeg har hørt Muhammad صلى الله عليه وسلم sige, تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا. Jeg har hørt Muhammad صلى الله عليه وسلم sige, at selve الفتن, den blev lagt på hjerterne hos folk ligesom skruer, ligesom skru, ligesom tæppe, som har nogle skruer, عودا عودا, ligesom en pind for en pind. Allahu Akbar. Og hvad er الفتن? Fitan er mange ting. Og nu i Sharm, positioner, magthævninger, hvem skal bestemme, hvem skal afgøre, hvem kommer først, hvem står i spidsen for tingene, hvem skal afgøre? Vi har glemt. Vi har glemt flere millioner mennesker, der er på rejse. Vi har glemt, vi har flere millioner børn. Vi har glemt, vi har mere flere millioner kvinder. Vi har glemt, at vi har en hel umma, vi skal tage os af. Så begynder vi at kigge på det her fitan. Hvem skal bestemme? Hvem skal sidde i spidsen? Hvem skal afgøre? Hvem skal tage sig af tingene? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Og her kan man se, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han fortæller, hvordan hjerten skifter hos folk. Nogle rejser for Allahs skyld, og andre rejser for, at folk de skal tale, at ham det, han er modig. Og det har han sagt, sallallahu alaihi wasallam. Og hvis I læser den hadith, som er beretet af Abu Dawud, beretet af Thawban, som siger, jo, shikul umam antada'a alaikum, det er på tid, at selve nationerne kaster sig over jer. Læg mærke til det her. Mubtadi'a, de vil bekrige. Folket, som hader salafisme, jihadisme, de vil bekrige. Demokratiske shuyukh, de vil bekrige. Et hvert person, som har ikke noget med den her din andet end islam, de vil bekrige. Yushikul umam an tada'a alaykum, kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. فقال قائل ومن قلة نحن يومئذ قال بل أنتم يومئذ كثير. الله بفلكنين vil samle jer over jer og angribe jer, og vil være ligesom et bytte, hvor alle angriber den bytte. Så sagde folk, men er vi fordi vi er svag og mangel på mænd? Så siger han, den dag I er mange mænd. بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء الثيل. Men den dag I er ligesom skum, som lægger sig på vandoverfladen. Skum. Allah, vi kommer til at være ligesom skum. Det betyder, at vi har ikke noget. Ligesom når du har skum i en glas eller en balje, så kan du fjerne skum og skubbe det til side. Har ikke noget betydning. Allahu Akbar. Og så siger han yderligere, وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهَ مِنْ صُدُورِ عَدُوكُمُ الْمَهَابَةَ مِنْكُمْ. Allah vil fjerne fra hjerterne hos dem frygten af jer. Hvorfor? Fordi vi har forladt Allahs bog. Hvorfor? Fordi vi har forladt Muhammeds sunnah. Hvorfor? Fordi vi vil gerne dræbe hinanden.
Hvorfor? Fordi vi vil hellere dræbe en muslim, stedet for at dræbe en kafir. Det er derfor. Når muslimerne begynder at løfte deres svær over for hinanden for at dræbe hinanden, og glemmer, at vi skal udrydde Bashar og hans hær. Det er det, der sker. Muhammad s.a.v. siger, تفرقت اليهود على 71 أو 72 فرقة. يهود blev delt op på 71 eller 72 grupper. Og selve kristne er blevet delt op, blevet løs eller på mere end det. Og så siger han, vores grupper, altså muslimerne, kommer til at blive delt op på 73 grupper. Prøv at forestille dig, et hver person siger, han er muslim, og han kan være blandt disse grupper. Vi måler tingene i henhold til lyst. Vi måler ikke tingene i henhold til, hvad Allah vil. Vi skal også passe på, og din advarsel til jer unge mennesker, som I bruger følelser, stedet for at bruge viden af din. Allah siger i surat al-Qasas, vers nummer 4, Inna fir'auna ala fil ard, wa ja'ala ahlaha shi'a. Fir'aun ala fil ard. Ala, han har opløftet sig selv på jorden. Fir'aun har kaldt sig selv for at være den største. وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا. Og har opdelt den gruppe, som var der til sted til at være dele og ødelægge dem, så ligesom de kan have tumulter blandt hinanden. Hvorfor? Fordi Fir'aun, når der er splittelse, så skal hans magt være til sted. Men når de her mennesker begynder at samles, så har han ingen magt, og det vidste Fir'aun udmærket. Allah siger i surat al-An'am, vers nummer 65, قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِنْ فَوْقِكُمْ أَوْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ أَوْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ أَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيَعًا وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ قُلْ هُوَ الْقَادِرُ تي الله تكن على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم تي الله تكن سن ستراف سم ككم أفرا بويا إلا نفرا ياس فرا إلا أن سبلد يا إكروبا ويذيق بعضكم بأس بعض سيكسمي hvordan I er over for hinanden i krigsbytter, hvor I begynder at angribe hinanden og spise hinanden rå. Hvem har lyst til at være blandt dem, som er splittet? Hvem har lyst til at følge shaitan og djævlen? På grund af hvad? På grund af forlystelser? På grund af tvivlsomheder? På grund af, fordi man vil gerne have magt og styrke? Eller man vil gerne vise verden, at nu har vi taget magten. Allah kan skade, ligesom Allah har skadet en del af de store, og har gjort den til intet efterfølgende. Ligesom Fir'aun, ligesom Haman, ligesom Qarun, ligesom mange andre. Allah siger i surat al-An'am, vers nummer 159, Inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Inna alladhina. لذا ما سلمنوا فيلا إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء تدم صمحة تانس بلدرس إداس دين وكانوا شيعا غوبا لست منهم في شيء تها انت من مكة تم صم انسك سبلدرس انت نارو صم من ألس أرو من عدو من فين ومس يصنع ومس يصنع Har Muhammad sallallahu alaihi wasallam den splittelse blandt sahaba? Har Muhammad sallallahu alaihi wasallam den splittelse blandt sahaba? Har profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den splittelse blandt sahaba og sagt, den der kabila og den der stamme og den der folk og den her og den her, de skal gå imod hinanden? A'udhu billah. Tværtimod. Muhammad samlede dem. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han laver alwiya i henhold til stammer. Han laver alwiya, det betyder grupper og baser i henhold til stammer. For at få den til at benytte sig af styrk. Og du ved godt, når du står sammen med din onkel, og sammen med din fætter, og sammen med det ene og det andet, så står du stærk. Fordi du kender den, han står bagved, han beskylder mig. Og så siger du det her,
det har noget med, at det her, det er asabiyah, a'udhu billah. Og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os, i surat al-Rum, vers nummer 32, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Min alladhina farraqu dinahum, med dem, som ønsker splittelse i din, wa kanu shi'a, gruber, kullu hizb, kullu hizb, en hver gruppe, en hver parti, bima ladayhim farihun. En hver gruppe er glad. Nogen ønsker sig, at de er blandt dem, som er glad. Glad for hvad? Glad fordi de står for. Glad fordi de tror, de er på hak. Glad fordi de udfører, er de, som er sand. Men det passer ikke. Hvorfor? Fordi hvor ved du det fra, at det du gør mod en muslim er sand? Når du ingen ilm har. Læg mærke til, hvad jeg siger. Når du ingen ilm har. Desværre. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith al-sahih al-Bukhari, som er berettet Abu Huraira, la taqumu as-sa'a hatta ta'khudha ummati bi-akhdh al-quruni qablaha shibran bi-shibr wa dhira'an bi-dhira'an. La taqumu as-sa'a. Sa'a, det betyder tiden for dommedagen, vil ikke være til sted. Sa'a for dommedagen vil ikke være til sted. Men mindre hvad? Men mindre at befolkningen, de begynder at kigge og tage fra de tidligere nationer, som de har gjort. Håndgrebet for håndgreb, det betyder den afstand, man måler med hånden. Wa dhira'an, afstand, som man måler med armen. Det betyder, at man laver taqlid. Vi elsker at følge Vesten. Vi elsker at lege Rambo. Vi elsker at vise billeder. Vi elsker at vise, at vi er seje i udseende. Har sahaba radwanullahi alaihim været sådan der? Har Muhammad sallallahu alaihi wasallam begyndt at udstille sig selv sådan der? Jeg ved godt, der er en krig i media, men jeg synes, den er gået over gevind. Og de begynder at blive total media freak. Hvor befolkningen begynder at illustrere, enten på Facebook eller andet, og vise sig frem, hvad de foretager sig, stedet for at de skal handle korrekt i henhold til Koran eller til henhold til Sunna. Muhammad siger al-hadith al-sahih, som er en muslim, berater Abu Huraira, la yatiyanna ala an-nas zaman, la yadri al-qatil min ayyi shay'in qutil. Der kommer et tidspunkt, hvor ham der blev dræbt, han ved ikke hvorfor han er blevet dræbt. Der kommer et tidspunkt, hvor befolkningen eller personen, han ved ikke, hvorfor han er blevet dræbt. Et menneske bliver dræbt, men han ved ikke, hvorfor han er blevet dræbt. Han aner ikke, hvorfor han er blevet dræbt. Han ved ikke, hvorfor det har gået så galt, at befolkningen har dræbt ham. Og en anden, وَلَا يَدْرِ الْمَقْتُولِ فِي أَيِّ شَيْءٍ قَتَلْ. Og selve ham, der har dræbt, han ved ikke, hvorfor han er dræbt. Og ham, der blev selve udførelsen er sat på, han ved ikke hvorfor. Nu om dagen du spørger, hvorfor har du dræbt ham der? Han er muslim. Wallahi, ham der, jeg er i tvivl. Wallahi, jeg er i tvivl om ham der er muslim eller ej. De står og begynder at danne ligesom tvivl som spørgsmål. Hvordan? Wallahi, jeg ved det ikke om ham der er muslim, ham der er kafir. Nå, hvad er han så? Wallahi, jeg synes han er murtad. Fordi der er masser af beviser på ham. Hvad er dine beviser? Nul. Nul. Men hvordan kan du bygge noget på nul? Fordi hans viden er sådan der. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hasbi Allah wa ni'ma al-wakil. Hasbi Allah wa ni'ma al-wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hadith Hudhayfa ibn al-Yaman, som de fleste af jer, som læser, kender. Han er berettet, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, kan en nas jes'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-khayr. Befolkningen har spurgt Muhammad sallallahu alaihi wasallam om de gode gerninger. Og kuntu as'aluhu an al-shar. Og jeg spurgte ham om de dårlige ting, eller de dårlige hændelser. Makhafata an yudrikani, fordi jeg var bange for, at tingene ville ramme mig.
فقلت يا رسول الله سسايا أو بخفيتنا الله إن كنا في جاهلية وشر dengang vi var i jahiliya vores liv har været jahiliya og det værste فجاءنا الله بهذا الخير الله er kommet med det bedste vis det er islam فهل بعد هذا الخير من شر efter de gode gerninger er kommet til os kommer der noget der er dårligt قال نعم så sagde han ja det vil der være قلت وهل بعد ذلك الشر من خير skal der komme efter den her noget som er dårligt قال نعم وفيه دخن der kommer noget røgelse ud af det قلت وما دخنه يا رسول الله hvilken del eller røgelse vil det være قال قوم يهدون بغير هدي der er nogle befolkning som kalder ikke til det jeg kalder til أي يصلون ويصومون de faster og de beder ويحجون og de tager på pilgrimsrejser ويزكون og betaler almisse ويتكلمون العربية قد يسناق أغابس ويقرؤون القرآن قد ليس القرآن لكن منهجهم في الحياة منهج غربي داس بتود فليود عن هي الآن دي إن فكلاين سم يبقوا ديك إن دي الحديث داس بتود فليود عن هي الآن قلت فهل بعد خير هذا من شر فإفتدنها بالدبان الآن هذا الشر في انتخاذ دي قال نعم دعاة على أبواب جهنم تعنون سم كلا الدعاة بتصدى إن داعية إن دكلا سم صطوف الدعان أجهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها دم سم أكسبتير اللذة تدن دي بالكستم إنين قلت يا رسول الله صفهم لنا وبخفيتنا الله كيرس إن ديفينيشون أدن فقال هم من جلدتنا دي إن ديل أبوس كل دي بيسي دي عالي سم أص أي سم أغابا إلى نولينة أو دي هاتي سامي دينة دي دا سامي فستولس ويتكلمون بألسلتنا أو دي تيلا مبوس عين توم قلت فما تأمرني إن أدركني ذلك فأردو بالفتيل أص فيسكا غرا فيسكا بفنما تلي قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم تخلرت المسلمين أداس لغا قلت فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام فسا فيسكا إن جماعة ولا إمام قال فاعتزل تلك الفرق كلها هل ده بيك فقال دي كروبا ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدرك الموت وأنت على ذلك إلا من من ده دفنا يتخي ودو سيدة أبيض أو دن ده تخي تدو النورة سسكري ذات بيس دفارة الله أكبر الله أكبر الله أكبر فتن إتمنسك يبلو غمت فتن مسلمان يبلو غمت فتن Og det er derfor, at det er vigtigt for os, at vi skubber disse fitan væk fra os. Det er derfor, at det er vigtigt for os, at vi holder os væk. Vi holder os væk fra, at menneskerne manipulerer med en hjerne af en anden muslim. Og det er derfor, at hadisen i muslim, som er berettet af Abu Nadra, radiyallahu anhu arda, som han sagde, kunna inda Jabir ibn Abdillah, vi var hos Jabir, radiyallahu anhu arda. Faqala yushiku ahlul Iraq, det er på tide af dem fra Irak, an la yujba ilayhim faqizun wala dirham. Faqunna min ayna dhalik? Qala min qibalil ajam yamna'una dhalik. Thumma qal yushik ahla al-sham an la yujba ilayhim dinar wala mudda. Qunna min ayna dhalik? Qala min qibalil ru. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Han siger, at selve folkning fra Irak, la yujba ilayhim qafizun wala dirham, der vil ikke være noget, de kan være opnåeligt, hvor pengene vil nå frem. Men en af dalik, hvor kommer det fra? De har det lært fra al-ajam. Det betyder dem, som er ikke arabisk talende. Og ligeledes har han sagt, der vil være opnåeligt med hensyn til sham. Og det er derfor, at det er vigtigt for os at forstå, at Muhammad advarer med hensyn til noget, som er specifikt. يَخْرُجُ فِيكُمْ قَوْمْ der vil være blandt jer. تَحْقَرُونَ صَلَاتَكُمْ يَمَعْ صَلَاتِهِمْ I vil stå og kigge på jeres ibadah og deres ibadah, deres tilbedelse og jeres tilbedelse. وَصِيَامَكُمْ مَعْ صِيَامِهِمْ og jeres festne og deres festne. وَعَمَلَكُمْ مَعْ عَمَلِهِمْ og deres handling og jeres handling. ويقرؤون القرآن أتليس القرآن لا يجاوز حناجرهم
De er vel ikke, de er, der når ikke mere end deres egen hals. Yamruquna min ad-din. De kommer ud af din. Kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ligesom selve pilen, den går igennem i krigsbytte. Og det er al-Khawarij. Muhammad advar om al-Khawarij. Og Muhammad advar, Muhammad s.a.v. advar, at man følger al-Khawarij i handlinger. Man behøver ikke være en khariji, hvis man handler ligesom al-Khawarij. Khawarij, de har en usul. Og man behøver ikke opmøde al-Khawariji usul for at være khariji. Man kan godt være khariji, hvis man møder dem i nogle af de tilfælde, ligesom en yahud. Du har en muslim, som møder en yahud på mange aspekter. Og det kan man sige, at ham der, han har de samme sifa, de samme egenskab som hvem? Som en yahud. Eller samme egenskab som hvem? Som en nasara, kristne. Og det samme her, man kan have de samme ting, som hvem, som er al-Khawarij. Hvad er der med al-Khawarij? Khawarij, de har bekriget Ali, og før Ali Uthman. Khawarij gik imod sahaba, og dræbte sahaba på grund af shubha. Khawarij, de begynder at halalgøre bløden af en muslim, på grund af shubha. Og misforståelse af din, fordi de har ikke ilm, hvem er bedre stillet, sahaba eller dem? Hvorfor er befolkningen blevet sådan der? Befolkningen er blevet sådan der, fordi de har ikke en overhoved, en som forstår Allahs din. Ulama, hvor er ulama? Inna Allah la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur an-nas. Allah fjerner ikke ilm fra menneskens indre, men Allah fjerner ilm, når han opløfter al-ulama, det vil sige, de dør. Og når folkningen ikke hører efter, hvad al-ulama siger, så alayhim salam. En, som tror, at han er alim, og han er ung. Hadithul Asnan, de er unge, uerfarne, ingen ilm, ingen viden, ingen prøvelser. De begynder at tale ligesom de store ulema, og begynder at kaste til højre og venstre. Ham der er kafir, ham der er det ene, ham der er mukharrif, han er sindssyg, ham der er sådan der. Hvem er du? Hvordan kan du gøre det her? Du er ung, uerfarne, ingen ilm, du lige blev forholdende for et par dage siden, så begynder du at udtale dig om al-ulema. Og hvem taler vi af ulema? Vi snakker om de store ulema. Vi snakker om ulema ligesom Abu Bakr, ligesom Abu Qatada, Abu Muhammad al-Maqdisi, Sheikh al-Tarifi. Vi snakker om Sheikh Abdullah al-Sa'd. Vi snakker om ulema, som virkelig har sat sig ind i diverse sager og er med til at illustrere. Er med til at illustrere, hvordan tingene det skal være. Men desværre, der er intet, som lytter. Muhammad s.a.v. siger i hadith sahih al-Bukhari, som er beretter Abdullah ibn Umar, man hamala alayna silah, falaysa minna. Ham som bærer svær mod os, han er ikke en del af os. Hold jeres ører rigtig stiv. Man hamala alayna silah, falaysa minna. Ham der bærer svær eller våben, eller noget imod en muslim, han er ikke en del af en islam. Hvis der er shubha, Muhammad s.a.v. siger, idra'u al-hududa bi-shubahat. Hvis der er en, der er had, hvis du er i tvivl, i at bekrige eller at dræbe, for eksempel der er en, der har begået zina, Muhammad s.a.v. han siger til ham, måske har du kysset hende, jalla gå. Men nu befolkningen begynder at vise, vi har fanget en, der har lavet zina. Kom, lad os nu, fire vidner, der har set det. Så står de og pisker ham. Og pisker ham op og ned. Du må ikke ramme hans aura. Du må ikke løfte din nedbød. Du må ikke slå ham med en slange. Det skal være en bestemt form. A'udhu billah. Har I ikke noget, I skal foretage jer? I skal bekrige adu Allah, Bashar og hans herre. Vi skal etablere den islamiske khilafah, det kommer vi til at snakke om i dag.
En, der har pånævnt sig selv til at være khalifa. Hvem har givet dig lov? Ahlul Halle wal Aqd? Har du virkelig fået det fra Ahlul Halle wal Aqd? Ellers skal vi begynde at annulere de sharia-mæssige, som vi har lært af Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger hadith sahih muslim, som er beretet af Abu Huraira, man ghashana falaysa minna. Ham der snyder os, han er ikke en del af os. Hvordan kan man snyde en muslim? Hvordan kan man narre en muslim? Hvordan kan man lave en forpagt med en muslim, og herefter snyde ham og bedrage ham og dræbe ham? Er det sådan en muslim skal begynde at handle over for hinanden, hvor de begynder at virkelig benytte sig af, at vi giver bay'a eller hjælp, eller en form for magt og pagt, og så bagefter siger vi, vi dræber ham, fordi han er blevet kafir. Der er shubha. Hvis der er shubha, så hold dig til det. Har Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikke indgået en forpagtning med Quraysh i Sulh al-Hudaybiyah? Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han var i sin bedste vis, og han har gjort den forpagtning i omkring 10 år. Hvor Umar han blev sur og modbydelig over for Muhammad i taler og kommer bedt om tilgivelse for den hændelse, der skete med Umar. Folk danner sig deres egen konklusioner for forståelser. Og det må jeg nok se, at det er på grund af jahl. Det er på grund af jahl. Muhammad sallallahu alaihi wasallam i hans khutba til wada', eller hujja til wada', blev kaldt khutba til wada', han siger: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. Yes blood, yes ping, yes air. Det vil sige kvinder og søstre og alt muligt. عليكم حرام, det er حرام for jer. كحرمة يومكم هذا, ligesom den dag er حرام. في بلدكم هذا, det er ligesom i Medina, den er blevet حرام. في شهركم هذا, شهر الأيام الحرام. الله أكبر. كل المسلم على المسلم حرام. إن مسلم أوفى المسلم حرام. دمه هنس بلود أتغيبها وماله هنس بين وعرضه هنس كفين هنس كون هنس سستة هنس فاميليا. أم محمد كياس الديفينيشون بما مسلم من صلى صلاتنا هم ذا بيها ليسنص واستقبل قبلتنا وهنفليا تسام قبلة وأكل ذبيحتنا هنس بيسا أدي سامة دير سن في سلاكتا فهو المسلم له ذمة الله ورسوله هنا المسلم هنها ذمة ذلك الذمة بشكدلس. محمد صلى الله عليه وسلم سيا إذا التقى المسلمان بسيفيهما بس المسلم مدن أن مسلم مهن سفير مهن بومبكشن مهن مهن كليشنكوف مهن بكساء مهن ألب هنها فالقاتل والمقتول في النار. Ham der dræber, ham der bliver dræbt er i ilden. Qila ya Rasulullah, hadha al-qatil, ham der kom for at dræbe, fama balu al-maqtul, hvorfor på grund af ham der bliver dræbt? Så siger han, innahu arada qatla sahibe, inden dræbe, han vil gerne dræbe hans ven. Muhammad s.a.w. siger, la tarji'u ba'di kuffara, yadribu ba'dakum riqaba ba'd. Lad være med at vende tilbage, hvor I begynder at dræbe hinanden. Og Muhammad s.a.w. siger, إذا قال المسلم لأخيه, hvis en muslim han siger til sin bror, jeg er kafir, og du vantro, فقد باء بها أحدهما, den vender tilbage på ham, der er kafir. Og hvis du siger til en muslim, han er kafir, og har dit, der ikke rammer ham, fordi han er ikke kafir, så vender han tilbage på dig. Hvad er det, der skete i vores nation? Hvorfor kommer der splittelser? Hvorfor begynder befolkningen ligesom at danne takfir på hinanden? Fordi det kender ikke til ilm. Al-ghulu, ekstremisme i forståelse og i praksis. Al-jahl al-murakkab, at man er analfabeter, og man tror, man er vidne. Befolkningen begynder at danne konklusioner om tingene, og begynder at kalde de ældre og lærte for at være nogle idioter. Undskyld, jeg bruger det udtryk, men det er sandt. Fordi de anser sig selv for at være højere magt, og det er du ikke over for Allah. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han kan tage sig af et hvert person. Og lad være med at tro, noget kan være livende og bliver der. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, yarithul arda wa man alaiha.
Og et hvert ting på jorden vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Og lad være med at sige baqiyah, baqiyah, fordi intet kommer til at blive på jorden. Alt vender tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Et hvert ting, som eksisterer på jorden, bliver ødelagt, bliver fjernet. Fordi kun Allah subhanahu wa ta'ala der vil være til tid, eller til sidst, at sige til befolkning, hvem kan have magt? Det er Allah og ingen andre. Muhammad eller Umar radiyallahu anhu, da han sagde til Hatib ibn Abi Balta'a, ya Rasulallah, da'ni adribu unqa hadhan munafiq, lad mig dræbe den hykler. فقال صلى الله عليه وسلم تشبه سي محمد صلى الله عليه وسلم انه قد شهد بدرا هن حسيد بدر هن باي بدر كريسلي وما يدريك لعل الله قد اطلع على اهل بدر وين سيت داي ات الله هيك حسكت بدر بالفولكينج اعملوا ما شئتم كما يفل فقد غفرت لكم يا سلجيا الشبهه تا اتفيوسامه تين اي هاندينغ او دي ديرفور دي فيكتيد فور اس at vi ikke bygger vores din på tvivlsomme sager, hvor jeg siger til ham og ham, wallah, jeg tror ham der, han er mukhabarat, og ham der, han er ditten, og ham der er datten. Det hjælper ikke. Det er snyd og bedrageri. Og det er derfor, at det er aldeles vigtigt for os alle sammen, vi forstår det her. At vi kommer til at stå ret for Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyam. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han stoppede Umar i en handling, som han skulle udføre, ved at sige til ham, innahu qad shahida badra. Der er noget godt ved den person. Hvordan kan det være, du dræber en muslim? Hvordan kan du dræbe en person, der siger la ilaha illallah? Ha, fortæl mig. Hvordan kan du dræbe en muslim, ved at du kommer ind og kalder dig selv en tihari, eller en, der vil bombardere sig selv blandt muslimer og mænd og kvinder, og så siger du, jeg vil gerne opnå al-firdaus. Hvordan? Ja'ni, i min hjerne, jeg kan ikke forstå det. Når jeg læser i ayat og hadith, jeg kan ikke forstå det. Men der er åbenbart nogen, der kan forstå det. Men ikke mig. Ikke i henhold til sharia. Må Allah beskytte os. Der kom en hadith fra Usaid ibn al-Hudayr al-Hudayr radiyallahu anhu wa ardah qala li Sa'd ibn Ubadah. Usaid sagde til Sa'd ibn Ubadah, innaka munafiq. Og Sa'd, du er en hykler. Du jadil an al-munafiqin. Du beskytter den munafiqin. Du beskytter den. Wa ikhtasama al-fariqan. Og begge har været op og tomse. Fa aslaha al-Nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Og Muhammad har den suluh. Hvorfor skal vi ikke have suluh? Hvorfor skal vi ikke have et fælles domstol fra begge partner, som kan dømme i den sag? Er det ikke Allahs hukum, vi skal have? Så skal vi et fælles domstol. Du skal ikke fortælle mig, din domstol er gældende. Og hvem er der i den domstol, som du bruger? Hvem er ulema i din domstol? Kun nogle små mænd, som ikke engang kan læse Koran, som ikke engang kender til usul. Dommer? Har du udtalt den til at være dommer? De kalder den shari'i. Ulema kan dømme. Hvem fortæller mig en eller to eller tre, som fra den ene eller den anden? Lad os nu lave en fælles domstol, som kan dømme. Så siger de, at de skal være en fælles, så kan vi tabe. Nemlig, er det ikke I kalder til? I kalder til haq. Og I vil gerne dømme ham, der begår zina, og ham, der laver haram, og ham, der ikke kommer til salat. Hvorfor skal dommen ikke falde på jer? Hvis I kalder til forkerte hændelser, så skal dommen være også på jer. Og så er nogen, der siger, hvem snakker om? Jeg snakker generelt. Det gælder alle partner. Det gælder mig og ham. Det gælder mig og min kone. Det gælder mig og min søn. Hvis vi er uenige, så skal vi holde os til Koran.
Så hvis der er to grupper, så skal vi have en tredje, der kan dømme mellem de to. En outsider. Ulema, shuyukh. Hvad er der galt? Nej, jeg accepterer ikke ham der. Jeg accepterer ikke ham der. Hvad snakker du om? Siger du ikke, at du skal have Allahs lov? Og lige nu, når der er Allahs lov er gældende, så skal kun din domstol være gældende, og ikke andre, må Allah beskytte os. Usama. Faya Sayyid Hudhayfa, det var min fejl. Usama ibn Zayd, radiyallahu anhu arda. Annahu qatala rajul. Usama dræbte en mand. Han tog sin svær, og så gik han over ham, og så sagde han, la ilaha illallah, så dræbte han. Så siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqtaltahu ba'da an a'dama qala la ilaha illallah. Har du dræbt ham? Har du dræbt ham efter han sagde la ilaha illallah? Og Muhammad blev ved med at se. Og så siger Usama, tamannaytu anni lam akun aslamta illa yawmayd. Jeg håbede på at jeg kom til islam den dag. Hvorfor? Fordi den hændelse som han har lavet. Allah subhanahu wa ta'ala siger, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اَقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِي. Hvis der er to grupper, der bekriger hinanden, فَأَصْلِحُوا, så skal der være sulh. Og hvad er sulh? At man kommer med formidlinger og fortæller frygt Allah til begge grupper. فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى. Hvis den ene begynder ligesom at komme og lave bagi, angreb, uden anklagelse, eller med anklagelse, så siger Allah, فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي. Så har man ret til at bekrige dem, som angriber, selvom de er muslimer. حَتَّى تَفِي, så den vågner op, إِلَى أَمْرِ اللَّهِ, til Allahs lov. فَإِنْ فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Hvis den vender tilbage til haq, så skal man lave sulh blandt dem. بِالْعَدْلِ وَأَخْصِتُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. Og så skal der være retfærdigheder. Der skal være retfærdigheder i behandling. Og man skal vende tilbage til Allah altid. Allah subhanahu wa ta'ala siger, قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِنْ فَوْقِكُمْ. Allah har magt til at sende straf op fra ned til jer. Men hvad for? Hvis vi ikke vender tilbage til ham, أَوْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ, eller ned fra jeres fødder, أَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيَعًا, eller får jeg til at være splittet. وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَعْصَ بَعْضَ. Så I kan mærke den ligesom straf, der kan opstå mellem jer to, som I vil angribe hinanden. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte mig og beskytte jer og beskytte et hvert muslim bi'idhnillahi ta'ala. Vi laver salat nu inshallah, og efter salat, så skal jeg ved ikke hvor langt jeg nå, så skal jeg tage og snakke om al-khilafah. Hvordan man kan opbygge al-khilafa. Og så skal jeg snakke om al-hudud og praktisering af hudud. Jeg ved ikke hvor lang tid jeg får efter det. Men vi laver lige salat 10 minutter af jorden. Vi laver lige salat 10 minutter inshallah. Og efter salat så vender vi tilbage. Efter salat vi vender tilbage inshallah ta'ala. Vi giver lige 10 minutter til salat. Og så kommer vi tilbage bi'idhnillahi ta'ala. Barakallahu fikum وجزاكم الله الخير وثبتنا الله وإياكم على الطاعة ورفع قدرنا وقدركم وعلى مقامنا ومقامكم وجعلنا من أهل الجنة. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ثبتنا وإياكم على الطاعة واغفر لنا وللمسلمين أجمعين إنه قوي متين يا الله. بيستقبلوا أصلينا بتبايل يفتح صلاة إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Vi skal snakke med hensyn til khilafa. Og det er ligesom ujala, sådan hurtigt. Hvordan kan man danne khilafa, og hvad er det for nogle ting, der skal være til stede for at se, at ham der, han kan blive kaldt khalif, eller khalifa. For at danne en khilafa, så skal der være nogle aspekter til stede. Og nummer et, an yukhtar bi ijma' al-muslimin, at man vælger ham fra sammenligning eller fra samråd af hele muslimer. وَيَتِمْ نَصْبَهُ مِنْ وَاِعَةِ أَهْلِ الْحَلِّ وَالْعَقْدِ. Og det der, det skal være en form for bai'a, som skal være fra ahli al-halli wal-aqd. Og hvem er ahli al-halli wal-aqd? Det er al-ulama, og det er de gode mennesker, som lærte, og det er mennesker og dem, som er med til at bestemme masser af ting, og det er med hensyn til salg og køb og diverse ting. Hvis ahli al-halli wal-aqd er ikke til stede,
så kan man ikke danne en form for bay'ah. Nummer 2, an takuna wilayatuhu bi nass al-imam alladhi qabla. At det der, det skal være en form for, at folk har ligesom givet ham bay'ah, mens han den forrige eller den foregående imam var til stede. Og det er sket for Umar radiyallahu anhu arda, mens Abu Bakr var i live. Eller det kan ske, at den tidlige imam siger, efter mig, hvad synes I, at I tager ham der som en khalif? Og så siger befolkningen, at al-hal wal aqd, ja. Og så kommer menneskerne til at give ham bay'ah efterfølgende. Og det her, det er en gældende bay'ah. Nummer 3, an yuj'al al-amr shura fi 'adad mu'ayyan mahsur min al-atqiya thumma yattafiquna 'ala ahadihim. At man indlukker den her form for shura hos nogle mennesker, ligesom det skete med hensyn efter døden af Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at befolkningen blev sat i Dar al-Arqam, og så skal de ligesom tage en beslutning om, hvem der skal være khalif efter Muhammad, og så bliver det til Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Nummer 4, an yatawalla 'ala an-nas qahran bi quwwatihi hatta yad'unu lahu wa yad'u imaman fayalzam ar-ra'iyya ta'atahu. Hvis han gør det med hensyn til magt. Og det her med hensyn til, at der er nogen, der siger, at en kan være en khalifa i form af magt, ligesom det skete med Bani Umayya, at de fik selve al-khilafa med magt, og deres khilafa er gældende. Det kan ske, men Ahlul Hal wal Aqd skal anerkende, at det her er troværdigt, og det kan lade sig gøre. Og med hensyn til, at en khalifa skal være fra Quraysh, der kom mange autentiske hadith blandt dem. عن معاوية رضي الله عنه وأرضاه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن هذا الأمر في قريش لا يعاديهم أحد إلا كبه الله في النار على وجهه ما أقام الدين. إن هذا الأمر في قريش سلب الإمارة سلب خلافة الهوى قريش لا يعاديهم أحد دمسهم بكمبن سبل الله كاستهم إهلب. Er det en betingelse, at en khalifa skal være fra Quraysh? Nej, det er det. Men hvad så, hvis det ikke er opnåeligt, at man kan have en, så må man benytte sig en anden, og så bliver han ikke kaldt al-khalifa. Så kan han blive kaldt al-hakim al-muslim eller noget lignende. Man må ikke selv opsøge al-khilafa. Og det er derfor, Muhammad sallallahu alaihi wasallam advarer med hensyn til det, hvor han sagde, ja, Abdurrahman ibn Samura, og Abdurrahman ibn Samura, la tas'al al-imara, la vær med at spørge efter en ledelsespost. Fa'in u'titaha an mas'ala, hvis du spørger den, hvor du selv opsøger det, ukilat ilayha. Og det vil sige, så vil du stå ret for straffen for det, og du vil bære det som en byrde på dig. Fa'in u'titaha an ghayri mas'ala, hvis du får den, uden at du spørger til det, u'inta alayha, så vil Allah hjælpe dig med den. Og det er derfor, at det er vigtigt for en, han skal ikke være opsøgende for den khilafa-post, eller opsøgende for at have en post som en amir, eller noget lignende. Og læg mærke til det, hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt til en sahabi som Ajalil, ligesom Abu Dharr radiyallahu anhu arda'a, som han sagde, ja Rasulullah, ألا تستعملني؟ أريك إن جو بوزيشون صمدك بغومة تل فضرب بيده على منكبيه ثم قال سسلو محمد صلى الله عليه وسلم بمحمد سكولة صلى الله عليه وسلم لا سسلو محمد صلى الله عليه وسلم بأبا ذر سكولة أساي يا أبا ذر إنك ضعيف أو أبا ذر دو أسفي وإنها أمانة وتيها أتك خيوة أتمن أبغر هول تلتخو وإنها يوم القيامة خزي وندامة. Og ved dommedagen, så skal man stå til straf hos Allah subhanahu wa ta'ala, og så vil man fortryde det. Illa man akhadaha bihaqqiha, medmindre man tager det med den haq, som det tilhører til det. Wa adda alladhi 'alayha fiha, og så vil han stå og udføre det korrekt. Og en hakim, han skal være muqsit. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-hujurat, vers nummer 9, wa aqsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsiti. Konklusion. Hvordan kan man give bay'ah til en imam? Og vi har en hadith i det, som er i Bukhari og Muslim. An Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu arda. Han sagde, bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Vi har givet bay'ah til Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sam' wa at-ta'ah fil 'usri wal yusr. Vi har givet bay'ah til Muhammad sallallahu alaihi wasallam at adlyde og at følge. Fil 'usri wal yusr, i de gode og i de dårlige tider. والمنشط والمكره نبي افخسكي نبي دونه وعلى اثره علينا سلام في بيان وتونغ بوس
وعلى أن لا ننازع الأمر أهله أو في كويك بكريه تم سمسيد في مكتن وعلى أن نقول بالحق أينما كنا أو في سكسي سنهن لما وبفنا سن لا نخاف في الله لو ما تلائم أو في فرقت إنجن أن الله إلا أن تروا كفرا بواحا من من دقيقة سي نوصم أع كفر أو بلوشت عندكم من الله فيه برهان وإي ها إتبفي سمع كلافة الله. Og her siger Muhammad s.a.w., eller siger sahaba, radwanullahi alayhim, med hensyn til bay'a. Og hvad inkluderer al-bay'a? At selve ahlul hal wal aqd har givet dem, og så har de accepteret den, og så har de taget imod det, og hermed kan man sige, at befolkningen de tager imod det. Og vi har ingen, nu skal I høre og holde jeres ører meget stiv, vi har ingen nu om dage, som har fået en bay'a til khilafah. Og dem, som hævder, at de har modtaget al-bay'a som en khilafa, de lyver på vegne af Allah, og de lyver på vegne af Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og det her bay'a, som vi kalder, det er bay'a, som har ikke noget med islam. Det er bay'a du amir, det er en bay'a, som man kan give til en for at være i et samme gruppe. Og hvis man vil, man kan bare bryde det. Det er ligesom når man rejser, og så bagefter man rejser videre til et andet sted, så kan man sige salam alaikum og smut. Og det er ikke det samme bay'a, som mange mennesker tror, at man naqada bay'atan, det vil sige dem, som bryder en bay'a, så er det ligesom man bryder sin din og så videre. Det her, det er ikke korrekt. Og det kan I gå tilbage til samtlige bøger hos Ahl Sunnati wal Jama'a, så vil I få det samme. Hvad er det en khalifa skal gøre? Han skal opretholde Allahs din. Allah siger i surat al-Nisa, vers nummer 68. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala beordrer jer, I skal returnere tingene tilbage til deres ejer. Wa idha hakamtum, og når I dømmer, så skal I blandt befolkning, så skal I dømme i henhold til adil, retfærdighed. Og det samme gælder, hvis du som en leder, og du bliver kaldt til, at du skal dømmes, så skal du svare tilbage og så sige, ja, det skal jeg. Og hvis du blev indkaldt, dig og din gruppe, eller hvem nu det er, til at der skal være en dømning, hvor der er nogle ulama til stede, så skal du adlyde, og hvis du ikke gør det, så er du syndig. Og hvis du benægter, så er du kafir. An tahkumu bil adli, inna Allah ni'imma ya'idhukum bih, inna Allah kana sami'an basira. Det er det bedste, som Allah rådgiver jer til, at I skal gøre. Og det derfor er det vigtigt for os, at vi ved, at vi vil gerne have al-khilafa, klart. Men for at opnå al-khilafa, så har du en svær, så har du desværre nogle personer, så har du desværre en svag led, som ligger foran dig. Og det er Bashar og hans herre. Så koncentrationen hos befolkningen skal være at udrydde Bashar og hans herre. Og lad være med at tænke på, at al-khilafa kommer før at udryddelse af Bashar. Fordi nu er der en krig. Og koncentrationen skal være i henhold til den krig. Og hvis I ikke gør det, så har I et problem, og det er, at I begynder at tænke på, at nu har I magten, og så kan I gøre, ligesom I vil. Praktisering af lov, eller praktisering af ting. Mennesker skal praktisere Allahs lov, med khilafer og uden khilafer. Men hvad så under krig? Når der er krig, og der foregår masser af ting, så kan man ikke dræbe, eller slå ihjel, eller hugge en hånd, på grund af stjæl og diverse ting. Fordi hvem er dommer? Hvem har kompetence til at dømme i sager? Jeg spørger. Hvem har kompetence til at dømme i disse sager? Når tingene er hulter til bulter. Du skal ikke fortælle mig, at du omringer en lille by, og så har du ligesom etableret et sted, som du kalder mahkama. Og så siger du, her kalder jeg til islam og dem, som har du skaffet føde til befolkning. Har du sørget for at uddanne disse befolkningen til islam og islamiske din og diverse ting? Har du sørget for at beskytte den på den ene eller den anden? Du er under angreb 24-7. Hele landet er under angreb 24-7.
Du kan ikke engang beskytte dig op fra, fordi deres våben hviler sig op fra, og de kan bombardere dig i noget som helst og hvor som helst. Så jeg synes lige, man skal ligesom tænke sig godt om. Jeg forstår ikke, at jeg har set nogen, som de har pisket en, som har begået zina. Allah beskytter os. Og så siger jeg til mig selv, hvordan har I fundet ud af, at ham der har begået zina? Det er nummer et. Nummer to. Hvordan har I fundet ud af, at der har været flere vidner, og hvordan har I dømt i den sag? Når I viser tingene til befolkningen, så skal I vise det hele. Og når I ikke har disse ting klar og tydeligt, og pludselig skal studere, hvordan man pisker folk. Fordi der er en form for, vi har lært af Muhammad s.a.w., hvordan vi skal praktisere al-hudud, og hvordan vi straffer, og hvordan skal straffen være, og hvordan man gør det mod en kvinde, og hvordan man gør det mod mænd. Og hvis vi kigger i Allahs din, så har vi al-hudud i seks ting. Vi har hudud, straffer i seks ting. Vi har hadd al-zina, straf i zina. Og vi har straf i qadhif, at påskylde en person, at han er gjort ditten eller datten. Og vi har straf i drikning af alkohol. Vi har straf i at stjæle. Og vi har straf i at røve folk. Og vi har ahlil bari. Det vil sige seks. Og hver af disse har forskellige former for straf. Og hver af det her, de kræver en qadi til at dømme. En qadi, en som er kvalificeret til at dømme. Og kvalifikationer for at dømme, det betyder, at du har studeret hukum, hudud, jarima, hvordan du kan dømme. Og desværre, jeg vil sige, at befolkningen begynder at kigge på en, bare fordi han siger, bismillah, wassalat, wassalam, khalas, alhamdulillah, han er chef. Det er ikke enhver sheikh, der kan være dommer. Det er ikke enhver alim, der kan være dommer. Det er ikke enhver lærte, der kan være dommer. Fordi at være dommer, det kræver nogle sære ting. Og hvis du ikke har disse sære ting for at dømme, så har du et problem. Og Allahs lov skal dømmes, men lige pt. Der er noget, der er vigtigere end det her. Det er at begribe Bashar al-Assad. At befolkningen går hen og sørger for at udrydde Bashar al-Assad. At samarbejde med muslimerne. At samarbejde med folk, så man kan danse det, man kalder udryddelse af Bashar al-Assad. Og herefter kan I gøre de ting, vi er nødt til at gøre. Alt andet er udadtil. Yani, når man går i en eller anden lille by, så siger man, alle kvinder skal dække sig med niqab. Det er smukt. Det er dejligt. Du har danner dig på en 2% af et land. Og så tror du, dagen efter, du kan ikke beskytte hende. Fordi du har ikke magt eller autoritet til at gøre. Så synes jeg lige, at folk de skal ligesom tænke sig godt op. Og være ligesom de andre. Og have lidt mere hikma, og tænk på, at de skal frygte Allah subhanahu wa ta'ala, hvad er det, de foretager sig. Jeg synes, man skal samarbejde. Jeg synes, deres mål skal være Bashar. Deres hensigt skal være Bashar. De skal koncentrere sig om Bashar. Lad være med at lytte til det ene og til det andet. Lav nogle domstol, som er fælles. Og helst nogen af ulema udefra, som har ilm til at dømme mellem dem. Og på den måde, så kan man komme i mål. Det her, det er ikke hensigten, at jeg skal råbe hurra for den ene gruppe, eller den anden, eller den tredje, eller den fjerde. Eller jeg holder med nogen overhovedet ikke. Jeg holder mig kun til, hvad Allah subhanahu wa ta'ala siger, og hvad er det, Quran siger. Og jeg holder mig til, hvad shuyukh siger, ligesom Abu Qatada, Sheikh al-Allama. أبو قتادة الشيخ العلامة أبو محمد المقدسي الشيخ المحدث الإمام الطريفي الشيخ المحدث عبد الله السعد ودي أوغي علماء يحول ما تلفى دي سيا ودي هاكيوات مداس أوتايلسا ودي علماء ودمسم فيانا دندا لات أزا دندا
titel fra den, de har ikke forstand på ilm, og de er analfabeter. Og hvis de unge ikke tager de her ulama seriøst, så har de et problem. Så har de et problem. Fordi så begynder de at trække i Khawarij træk, og opnår de samme træk som Khawarij. Og de starter Khawarij med, at de begynder ikke at høre efter. Og det er derfor, Muhammad s.a.w. han kalder den Ahdathul Athnan. Deres tænder, de er nye og friske. Og det er derfor, de unge, hvis de ikke tager udtalelse fra ulema korrekt og benytter sig af det, så har de et problem. Må Allah subhanahu wa ta'ala opløfte den fitna og prøve at fjerne det røde, så tager vi jeres spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål, inshallah.